Vob du er, og hvem er din knaller? Hvem er din far? Styrer han stadig sin brænder? Hvor blev du af? Hvor troede du, du skulle hen af? Du lånte bøgerne ud, og vi fik bøgerne hjemkald. Folk forsvinder. Ja, hvor blev du af? Hvornår blev alting for meget? Piger, du ikke kunne få for lidt, da du blev valgt. Så hvor er du nu, nu, nu? Hvem pisser du af, af, af? Hvem passer du på? I'm not.